Er du på udkig efter et lækkert, holdbart og miljøvenligt køle-fryseskab, så vil jeg anbefale dig at overveje den her model. Du finder et 2,4-tommers TFT-display bag døren med touchbetjening. Det vil gøre, at du altid har et godt overblik over forholdene i skabet og kan justere det efter dit behov. Fordi den har den højeste energiklasse A++++, så får du ikke kun et skab, der er miljøvenligt og energieffektivt, men du vil også kunne se en meget positiv effekt på din elregning. Huse i dag er oftest med køkkenalrum eller med åben forbindelse til andre opholdsrum. Derfor vil du glæde dig over, at det her skab er helt ekstremt støjsvagt. Det har nemlig et beskedent lydniveau på kun 38 decibel. Du får mulighed for hurtig nedkøling af større nyindkøbte madvarer. Her vælger du bare super cool funktionen på det elektroniske temperaturstyring. Og samme mulighed får du faktisk også i fryseren. Den her funktion hedder superfrostfunktion. Ved at vælge den her funktion, så sikrer du dig, at din frysevarer hurtigt fryses ind til kernen, så de vigtige vitaminer og mineraler bevares. Inde i skabet vil du finde en flaskehylde og fire glaslejn opbevaringshylder, hvor den ene af dem er delbar. Det virker måske som en rigtig lille detalje, men du vil hurtigt finde ud af, at det er noget, du kommer til at bruge ret ofte i hverdagen. Og som vi kender den gode Liebherr-kvalitet, så får du også den lækreste belysning samt et rigtig smart aluminiumshåndtag med en integreret åbningsmekanisme. Det gør, at du aldrig vil komme til at opleve vakuum igen. Du kan få en meget alsidig installation, da den har frontventilation. Det vil sige, at du har mulighed for at placere køle-fryseskabet her inde i et køkkenskab. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.